Jeg hedder Dan Holt Jensen, og jeg skal undervise jer i sociale medier. Sociale medier det er jo et utroligt bredt begreb, og vi vil i løbet af de 15 uger, som vi skal arbejde med det her, kigge på det fra en masse forskellige vinkler. Min baggrund for at undervise i sociale medier er, at jeg til dagligt rådgiver virksomheder, organisationer og også privatpersoner i brugen af sociale medier. Og især hjemmesider, som bliver kaldt webblogs, som startede som dagbøger i sin tid, men i dag er blevet et verdensomspændende nyt medie. En af de personer, som måske har fået allermest ud af de sociale medier, det er Barack Obama, der i 2008 blev præsident i en spektakulær valgkamp. En valgkamp, hvor han især formåede at kommunikere med et utroligt stort publikum uden om de klassiske medier. Han viste virksomhederne, at hvis de var trætte af dyre annoncer, hvis de var trætte af journalister, der ville ikke skrive deres historie, så var der her et alternativ. Det var så spændende, at jeg var nødt til at tage det over, så jeg fulgte valgkampen tæt, både for at lære noget om valgkampe, men også for at lære noget omkring, hvordan man bruger de sociale medier, Facebook, Twitter, YouTube og mange flere. Vi vil kigge på de sociale medier i det her fag, både ud fra et teoretisk perspektiv, men i høj grad også ud fra et praktisk perspektiv. Og alle de mange ting, som jeg har samlet sammen hos danske virksomheder eller internationale virksomheder og organisationer, dem vil jeg selvfølgelig gerne dele med jer. Jeg har undervist i 12 år, og udover at undervise her på akademiet, underviser jeg også på Niels Brock i København, Danmarks største handelsskole. Til dagligt så bor jeg i et lille hus med stråtægt fra 1750, lidt uden for København, hvor jeg har høns i baghaven, og sammen med min kone forsøger vi at leve et liv, hvor vi dyrker vores egne grøntsager og nyder tilværelsen i naturen. Jeg ser rigtig meget frem til at undervise jer hen over det næste 15 uger, og jeg glæder mig rigtig meget til at dele min viden om sociale medier med jer alle sammen.